Ja, tak. Vi tager lige en tur for plejehjem. Toves kusse, den er rigtig stor. Hun er 82 år gammel og er bedstemor. Når Tove skal have pik, så bare stik den ind. Der er ikke noget forspil, hun er en moden kvinde. Når Tove spreder ben, så kommer der et ekko. Hun kan sluge pik og boller og en indkøbsvogn fra Netto. Hvis ikke hun gik med blæ, ville hun trække sig et snegleskor. Det lugter mere fisse, når du boller med en bedstemor. Selvom du på plejehjem skal du have pik. Jeg æder hytteosten fra dit våde skridt. Din rynkefisse, det er alt hvad jeg vil se. Hop op på din rollator og smid din våde blæ. Hop op på din rollator og smid din våde blæ.